Lad os få bygget den butik der. Så vist. Ja, ja. Køb det overlegne rige som salg. Familien Gaming.dk planlægger at åbne en ny salg. Den grammatik. Familien Gaming.dk planlægger at åbne en ny salg. Planlægger at åbne en ny salg. Planlægger at åbne en ny salg. Godt oversat. Nå, lad os gøre det. Lad os gøre det. Lad os købe en butik. Og sætte alle mulige sjove ting. Vi skal overføre nogle penge. Hvor mange penge vil vi bruge på butikken? Jeg ved ikke engang, hvor mange... Hvad koster det at skulle bygge sådan noget? Lad os bare prøve at overføre... Ikke så mange der. Så mange der. Lad os prøve at overføre så mange penge der. Sådan der. Så er det jo, hvor Rasmussen står her lige nu. Eller en grund. Nå, lad os bygge vores butik. Det er da et fint område, vi har fået os her lige ved siden af legepladsen. Wow, prøv at se, hvor dyrt det her er. Næsten 2.000 bare for at kunne lave det her. Jeg tror, det bliver verdens klammeste butik, fordi vi ikke har så mange penge. Det bliver verdens klammeste butik, det her. Prøv at se, hvor dyrt det er jo. Vi kan starte med at lave en lille bitte butik. Kabum, sagde det så. Der vil så på, at vi så halvdelen af vores penge bare på væggen. Oh my god. Lad os håbe, at vi tjener penge på det her igen. Butikstør i stål, den skal vi nok have. Så skal jeg jo have en butikstør. Sådan der. En rigtig dyr dør, men det gør ikke noget. Det gør ikke noget. Fuck, der er større dør her. Nå ja. Så vi har nogle vægge, og vi har en dør. Det er fantastisk. Helt så billige som muligt, fordi vi har allerede brugt mange penge på, på vores dør og den slags. Og væggene. De dyre vægge, vi har. Ja, vi tager bare sådan nogle her. Det ligner meget sådan nogle butikstraktige vinduer der. I hvert fald lige det her tilfælde her. Vi har bare vinduer der lige nu. Sådan der. Jeg ved ikke engang, hvad vi skal sælge endnu. Eller hvad vi kan sælge for den sags skyld. Og de der også, ser også fede ud, det her vinduer her. Her er mit blå. Og så kan de komme hele vejen op. Nice. Sådan der. Og vi kan også have vinduer helt dernede. Åh, det bliver verdens klammeste butik, det her. Nå, vi skal have noget tag i hvert fald. Hey, tag det er gratis. Ja, endelig får vi noget gratis. Sådan der. For vi skal sælge klamme ting lige her. Yeah. Oh my god. Hvor er det næste, det her. Det ligner sådan noget kinesisk noget, agtigt det her. Lav kinesisk butik. Ja, det ser fint nok ud, det her. Stråtag. Ren økologisk. Det er det nice. Er det nice det her, det tager vi. Det er gratis. Den her væg her, det ser faktisk meget nice ud. Ja, den tager vi. Så det må være det udvendige det her. På en måde, jeg ved det ikke. Hvordan var det nu lige roteret det her? Når det var højreklik rigtigt. Så sætter vi den her. Og det er sødt. Sådan sidder det lille butik vi har. Og her var vores egen personlige ejendel jo. Og wow. What the fuck? Et sort hul? Ja, okay. Det er jo sådan en kælder eller sådan noget. Sætter vi et ur der. Fordi folk vil gerne se, hvad klokken er, når du kommer ind i butikken jo. Det er også ret nice ur faktisk. Hvorfor kan det være så dyrt alt det her? Den ser faktisk ordentligt nice ud. Men det er vist bare til at sælge drinks med, det skal jeg ikke gøre. Den er også... Det er nogle gode diske der, men problemet er bare, at de er... At det er bare diske det her. Bare prøv at gøre sådan her. Jeg har ingen idé om, hvad det er, jeg laver i hvert fald. Men det har jeg næsten aldrig alligevel, så det går nok. Ja, det ser da nice nok ud, det der. Så har vi nogle diske her. Okay, jeg skal lige så sige, kæft, det er dyrt kasseapparat, det der. Men tager du bare en til 50'er her, det er nice. Ja, kom så. Ja, kasseapparat. Lad mig lige få nogle flere af de her kasseapparater her. Og en til. Ja, kasseapparater. Computer er en egen verden. Åh, prøv at se den her computer her. Fuck, den er nice. Hey, man er kingdukker. Der er jo butiksdiske her også. Butiksdisk. Er det en brugt en, det her? Nå, den er brugt. Sætter lige kasseapparateren. Nej, jeg skal ikke sætte den. Placerer inventarliste. Placerer lige hurtigt i... Nej, fuck. Hvor er min inventarliste nu? Jeg kan ikke finde ud af det her mere. Fordi så sælger jeg lige dem her igen her. Og så tager jeg bare den der... Butiksdisk, der er den brugte butiksdisk. Jeg har næsten ingen penge tilbage.
Den forsvandt butiksdisken her, som jeg lige havde fat i. Der var den. Tror du kan gemme dig for mig, var? Kan vi bare sætte dem alle sammen på? Nej, der er vist kun plads til en. Nå, så har vi nogen. Nej, vi sælger dem bare igen. Vi skal jo bruge pengene, jo. Ej, jeg tror ikke, vi behøver noget badeværelse endnu. Det har vi ikke råd til. Fedt toilet, det her. Wow. Sådan skal jeg godt have i virkeligheden også. Det var så nice. Den alt overskyggende mindeplade. Ah, tror jeg springer over. Det høje sædeskilt. Oh my god. Ja ja, vi sætter bare den her udenfor. Den siger jo, den lokker kunder til jo, så... Lad os bare... sætte den her ud. Vi har næsten ingen penge tilbage. Vi skal også have dekoreret indvendigt jo, for vi mangler noget... noget gulv og så tapet indvendigt. Lad os bare få ordnet det med det samme. Fuck that shit. Ej, den er faktisk meget nice den her. Lad os tage den. Jeg hader rød, men den ser meget nice ud i butikken. Nå, vi skal nok bare have noget billig gulv til at starte med i hvert fald. Ja, vi skal have græs indvendigt. Ja! Nå, det er fordi, vi ikke har råd til det. Vi har ikke råd til at lægge gulv i hele butikken. No! Det er også meget dyrt, det gulv her, så jeg tror, vi skal finde noget andet. Jeg tror ikke, gulv har noget... nogen som helst indflydelse på butikken. Det ser nice ud der, det tager vi. Solsystem lys. Den er meget billig, men jeg tror ikke lige, det er noget, man skal have i en butik. Der er sådan en jetlampe her. Åh, den er blå, den er flot. Den tager vi. Er der nogen forskel på, hvilken retning man vender det i? Sådan nogle lamper her. Det er ikke meget... unødvendigt, hvilken retning man vender det i. Nej, vi vender bare den der vej der. Vi skal ikke komme an over det. Sådan, så kan man også se dem, der står om bag ved disken. Ja, ja, lad os bare sætte den der. Why not? Så skal vi også lige... Ej, nu er jeg kun 7 millioner tilbage. Som ikke lyder... Som ikke er så meget jo. Nå, hvordan overfører jeg så penge igen? Fuck, jeg har kun 2,5 tilbage! Ej, jeg bliver... fuldkommen rip-offed her. Ja, der skal også... Ja, den tager vi også bare. Vi skal jo have udstillet de ting, vi skal sælge jo. Ja, ja. Mucho moderne. Så du spørger dig selv om, hvor moderne dine vinduesudstillinger er. Gør svaret til mucho moderne. Ja, okay. Det er faktisk nice hylder, det her. Jeg har ingen idé om, hvad det er, jeg laver lige nu i øvrigt. Til dem, der undrer sig. Der var også en eller anden bagerting. Yep, det er et bagerdisk her. Rasmus er jo god til at lave mad jo, så han kan jo bære noget. Han kan bage noget mad til at kunne sælge her også. Mucho moderne hjørnehylde. Den kan jeg også lige købe et par stykker af. Sæt i hjørnerne her jo. Det er jo hjørnehylder trods alt jo. Nu er vi ikke råd til flere af dem. Vi har lige en 100 simillion kroner seddel, vi lige kan bruge nu. Måske skal vi have en mannequin op. Lige overføre 248 kroner igen. Eller simillioner igen, og så få en mannequin op. Og så prøve at rode med det. Så er spørgsmålet bare... vi tager bare en almindelig mannequin. Kan vi få, om vi kan få en lyserød mannequin? Vi skal have en blå mannequin. Så tager vi bare sådan en mannequin og... sætter den der. Sådan der, folkens. Verdens værste butik er nu færdigt designet for, hvad vi nu har penge til. Kunne også være, vi skulle have en stol eller sådan noget. Eller en sofa. Ja, vi skal have en sofa. Vi er nødt til at have en sofa i vores butik, så folk kan sidde sig bag, hvis de har lyst til det. 1-180. Ja, så overfører vi bare 1-180. Sætter en sofa foran disken. Ja, ja. Trykker vi nok lige mannequinen lidt, måske. Jeg trykker om herhen. Så kan han stå der. Men hvor er taget på vores butik nu? Hvor blev vores tag af? Og der var det. Så hyggelig lille butik, vi har os der. Vent, hvor blev... Har vi ikke vinduer her ved siden? Nej, de er helt deroppe, der er ikke de. Det er en... Hov. Det er en meget fin på det lille butik, vi har os her der.